2. Her er den populære roman, som hedder Huletrolden Rashut, bind nummer 21 i serien Monsterjagten. Der er i alt 24 bind i serien. Bogen handler om Taladon, den hurtige, som er hovedpersonen, der er vendt tilbage efter at have været forsvundet siden Tom og Lina. Men det Toms store skræk er en svart spøgelse. For at redde Taladon må Tom kæmpe mod spøgelsesmonstre, der kan skifte form og sig. Og så skal han også samle stumperne af Aviantas amulet. Aviantas amulet er en amulet, de Tom magiske kræfter. I det her bind 21 ud af 24 er Tom hovedpersonen sammen med sin ven Emily, som er med på Toms rejser hver gang. Sammen skal de finde Huletrolden Rashut, der bærer en af stumperne af amuletten, som Tom skal finde sammen med Emily og Storm, der er deres hest. Men Huletrolden Rashut er meget farlig. Han kan lave dyr og mennesker om til sten, og så kan han lugte frygten af sine ofre. Men Tom sværger, at han vil dræbe trolden lige meget hvad der sker. Men for at dræbe trolden skal Emily og Tom være snedige. Kommer til at være Toms hidtil største og farligste kamp nogensinde.